af YouTube. Bamse her, som I kan se. Eller, det er så en ny video. Og den, i dag er det aftenrutine. Min lige at prøve at lave, fordi jeg ser nogle andre lave det. Tænk på, det vil jeg da opprøve. Det er så, det var lige den lille video her. Så ja. Det var lige det. Videoen der kommer lige her. Så ja. Håber I vil se den. Og husk at like eller kommentere. Og subscribe for at se mere, og hvis I vil se flere sådan nogle slags her, måske morgenrutine eller sådan noget, det kan godt være. Så har jeg også lige så tankerne der. Så ja. Video kommer. Ja. Nå, der er en klokke, der er ved at mange nu. Det kan være, at jeg skal smide. Jamen, jeg skal lige ud og skal smide madpakken ind i skolemorgen. Så ja. Jeg kommer nemlig, at jeg skal lige ud og lægge en bolle i ovnen. Jeg er faktisk til at smule.